Godt. Jeg skal prøve at fortælle lidt om den græske tragedie og skæbne. Det blev sgu lidt bredt, så I bær over med mig, der bliver altså skudt med bredhav hister her. Jeg skal nok prøve at samle trådene undervejs. Jeg kommer nok til at se sådan det ud, også undervejs. Men det der med skæbne, det er noget ganske vanskeligt noget. Fordi det ord, som vi bruger, altså skæbne, det er overhovedet ikke dækkende for den lange række af græske termer, som vi finder brugt i den græske litteratur, til at bestemme det, eller til at forklare os, hvad der er det forudbestemte, om kosmos har en plan med os, eller om der er en køreplan for verden, eller hvad der nu skal være. Ikke? Mange af de græske ord, som jeg vil vise jer lige om lidt, de kan også, ligesom på dansk, forstås metafysisk, altså skæbnen med stort S. Men også helt personligt, altså om det der livsafgørende øjeblik, vi har. Det var skæbnen, at jeg mødte hende. Eller, ups, det var skæbnen, at jeg var lige ved at blive kørt ned af toget derude. Nu var heldigvis grønt og rødt lys der. Men altså, den personlige skæbne skal vi jo nok ikke se som sådan en stor verdensnødvendighed, men snarere et samsurium af konsekvenser for ens personlige omstændigheder. Ja, men jeg skal vise jer, og der står tyk. Nå, for søren der. Ja, der står tyk her dernede. Det er lidt forkert. Nå. Jeg vil komme til at bruge de græske ord, og jeg vil vise nogle tekster, men der vil det altså også være på græsk, fordi jeg har tjekket de danske oversættelser efter, også min egen. Og der står altså også bare nogle gange skæbne, selvom det nok ikke er det egentlig betyder. Det er bare det ord, vi har, der ligesom rammer bedst. Jeg håber, at vi vil se alt teksten senere hen. Men lad os begynde fra toppen af. Der har vi et meget vigtigt ord, Moira, som er den der metafysiske kraft, der giver os individer vores del af livets kage. Og den del af livets kage kalder man moders, ens lod. Måske. Og man kan også være mortimos. Modersdelen, det er vores oplevelse af Moiras kraft. Og i tragedien er det stort set altid det livsafgørende øjeblik, der kaldes døden. Så der slutter vores livssnor, ikke? Og hvis man er mortimos, så er der nogen, der har streget sådan et stykke kage, eller skåret et stykke kage ud til os. Og derfor kan Apollon til Achilleus sige, at jeg er ikke mortimos. Jeg er nemlig Gud. Så der er altså ikke noget lavkageliv til os. Godt. Man kan også i den græske tragedie bruge noget, der hedder to mortimon. Og det er sådan upersonligt, det bestemte, eller sådan noget. Så er der daimon, og en daimon er en eller anden unævnt gud, en kraft af en art, der både kan forstås som individets egentlige skæbne, men egentlig også den magt, der ligesom skubber os derhenad mod et eller andet skæbne puslespil. Man kan nemlig være daimon, man kan være heldig, eller så kan man være dysdaimon. Så er man uheldig, og det er mest det, vi ser i tragedien, naturligvis. Så er det græske ord Aisa, det bliver ikke brugt lige så hyppigt, men det er sådan meget tæt på Moira, der er et enkelt tilfælde, jeg vil vise jer. Så er der et andet vigtigt ord, Potmos, og det er det udfald, der er i livet. Det har noget at gøre med at falde, ordet falde. Men det er egentlig også gerne bare ens død. Altså det er meget ligesom moders. Så kan man se nogle upersonlige verber. Der kan man kan bruge dage og kræge, og især substantiveringer, der er det sidste, to kræon eller to kræge. Og det er egentlig bare ord, der betyder noget sker af en eller anden nødvendighed, hvad det så er. Og nødvendighed, det er anankage, og det er et ret vigtigt ord. Det kommer også. Selvfølgelig kan vi ikke komme uden om den determinerende skæbnes diametrale modsætning, nemlig tykage. Tilfældet. Og det er et meget vigtigt ord i tragedierne. Og det afslører måske også, det håber jeg kunne vise det i hvert fald, at der i samtiden med de her tragedier har været i hvert fald nogle diskussioner af eksistentialistisk karakter. Det vil jeg komme tilbage til, og så vil jeg altså give jer et lille overblik over skæbnebegrebet hos de tre tragikere, Aeschylus, Sofokles og Euripides. Og som sagt, det bliver altså råt og brutalt på græsk, det her. Jeg skal nok prøve at lede jer igennem det stille og roligt. Så tilbage til Moira og de tre Moirai, de tre gudinder. Det er altså dem, der
tildeler os en del af livets kage. Her har vi et stykke fra Aeschylus'. Er det den her, der kan lyse? Agamemnon, der. Hvor der står, at Moira væsser nogle nye skader. Vi skal forestille os, det er svært, som skæbnen er ved at gøre klar til, at retfærdighed kan gå i gang igen. Og det er jo altså, at der skal nogle nye mor på. Ikke? Sådan er det jo i Atreus' hus. Der er et mor aldrig nok. Vi hører også i den, der hedder Graveofferet, ja, Koefoy, at der er de store møgrej, som vil fuldbyrde retfærdighed, og det gør de fra Zeus af, Diothen. Så de har altså også noget med Zeus' vilje at gøre. I Sofokles' Philoktet, den nederste, der hører vi også, at det er den store Moira, der bringer Philoktet tilbage til Troja, samt hans venner og den alt dominerende daimon, hvem det så end er. Og det vi ser her, det er i hvert fald i det sidste eksempel en overdeterminering af hændelserne. Der er ikke bare skæbnen, Moira, der er også venner. Og I skal lige huske på, at i Philoktet, så er de gode venner, det er Odysseus og Neoptolemos. Og om de er rigtig gode venner, det skal man lige overveje et par gange. Og så er der også en eller anden gud, der er unævnt her. Og den slags overdeterminering vil jeg vise en del eksempler på. Fordi det åbner op for, at der ikke kun er tale om skæbne, men der faktisk også er tale om individets mulighed for at influere sit eget liv og sin egen skæbne. Og det er jo lidt den hyppige opfattelse, som græsk og tragedier er jo, at mennesket i den der tragiske verden er nogle brikker i et eller andet skæbnespil, som guderne leger med os. Selvfølgelig mest af alt i Sofokles' Ødipus. Hvis vi ser på Aeschylus' Orestien igen, som er nok er den, der er mest skæbneagtig ud over Ødipus, så er der ikke kun skæbner. Der er alle mulige overnaturlige kræfter. Der er møgrej, der er daimon, og der er oven i købet Clytemnestra, Agamemnons hustru, som her fortæller til koret, at hun er faktisk ikke Agamemnons kone, som hun står der. Nej, det er den gamle, bitre Alastor, hævngud, der har taget bolig i hendes krop, så hun frasiger sig lidt ansvaret, hvorefter koret siger, at jamen, altså, der er ingen, der kan bevidne, at du er du kan simpelthen ikke være uskyldig i det her. Men det kan godt være, at der er en hævnånd, der ligesom har hjulpet dig i det her. Der er en medskyldig i den der hævnånd her. Så man kan altså ikke bare skyde skylden på de højere magter. Det husker vi jo nok fra begyndelsen af Odysseen, hvor Zeus sidder op på Olympen og brokker sig over, at mennesker altid siger, det er gudernes skyld, det hele. Det er alt ondt, siger de, kommer fra os. Og det er faktisk ved deres egen dumheder, at de lider ondt hinsides det, der faktisk var deres livs lavkage, deres mutters. Altså, de er simpelthen for dumme mennesker. Så ved vi det. Vi kan ikke bare skyde skylden på Zeus, vel? Skæbne og ansvar, sådan noget vender jeg tilbage til. Men tilbage til Orestien, der hører vi ikke bare om den her Alastor og Moirai, men vi hører også om Erinjerne, hævnånderne. De er en vigtig del af Orestiens makabre univers. Og mest af alt hører vi jo om Zeus. Der er Zeus overalt. Og som I kan se på min bluse, så er det jo Zeus, der har lagt den linje, der hedder, at vi vil lære ved lidelse. Men han bliver også nævnt som ham, der ser alt. Han er Panoptas. Ham, som gør alt. Han er Panergetes. Og han er skyld i alt. Han er Panaitios. Intet kan ske uden Zeus. Men hvis man ser på Orestien i sin helhed, så ser det ud til, at alle de her kræfter, altså Zeus og hævngudinderne og Moira, om ikke sammen, så i hvert fald sådan parallelt arbejder mod et fælles mål. Hvad det så end er, det kan man jo diskutere herfra til evigheden, om der er nogen, der overhovedet lærer noget i Orestien. Men man kan ikke kalde Orestien sådan skæbnebestemt. Det ville være en forenkling. Men man kunne sige, at ved Orestes frifindelse mod slutningen og domesticeringen af hævngudinderne, så de ikke er sådan nogle onde bæster mere, men er eumeniderne, så er der nok en mulighed for, at mennesket faktisk frisættes til at tage ansvar i verden, hvor ubegribelig den end er. Men hvis der er et menneskeligt ansvar i universet, er der så også en fri vilje i tragedien. Her kommer vi dog ind i noget af et moralsk kludetæppe. Fordi det er
Pythagoras, der står, slår Agamemnon ihjel med vilje. Men selve slægten er på forhånd forbandet. Det er sådan en Aeschylus classic, ikke også? Altid godt med en forbandelse. Den sådan primære årsag til hele Atreushusets ballade, det er jo, at Thyestes kommer til at ligge i med broderens hustru, hvilket resulterer i, at Atreus laver en form for dødsmenu til Thyestes i form af hans søn, hvorefter Thyestes så forbander hele slægten, ikke også? Med en aferton moron, der har det der morosbror igen, en ubærlig skæbne, ikke skæbnen i en metafysisk forstand, men netop en lang række ubærlige dødsfald i familien. Og det er netop de enkelte individer i den her familie, der presser den her ubærlige skæbne fremad. Menneskets forblindelse, atage og vilje, ikke skæbnens plan, sætter altså hævngudinderne i gang i det her forbandede hus. Men det er altså sjældent, at mennesket tager den fulde skyld. Vi kan se her. Det er Pythagoras, der siger til sin søn Orestes, inden han dolker hende ned, at det er mit barn Moira, der er skyld i disse ting. Og så siger sønnen, målrettet vil jeg mene, jamen så er det også den Moira her, der nu presser den næste moros fremad, den næste mor, når han skal slå sin mor ihjel. Så hun prøver altså i en refleksion over det her, og skyde skylden på Moira, den er Paraitia. Så hvis man reflekterer over fortidens gerninger, så er det jo ret let at fralægge sig skylden ved at sige, det var skæbnen, der gjorde det. Og husk bare på hendes stolthed i en times tid tidligere i forestillingen, hvor hun havde slået Agamemnon ihjel og siger, Hesteka, jeg står, hvor jeg slog. Ja, ikke? Og jeg nægter det ikke. Der tog hun den fuld skyld på sig. Hun står med sværet, og Agamemnon ligger død der. Der var det fedt, ikke også? Men Orestes, han tager så også, han kaster sådan set også skæbnen ind i puljen her og siger, men altså, det er skæbnen nu, der er subjektet. Det er den, der presser mig frem til at slå dig ihjel, mutter. Og så kører det jo ellers. Det er en dejlig familie, den her. Den har jeg skrevet meget godt om. Hold nu kæft. Yes. I den sidste del, her betyder moders jo sådan set bare mor eller død og sådan noget. Men i den sidste del af den trilogi her, der får vi faktisk at vide, at det er Apollon. Hævngudinderne anklager Apollon for at være den skyldige i det hele. Så det er altså lige pludselig Apollons skyld, ikke Zeus' skyld, og ikke menneskernes skyld, og heller ikke Moiras skyld. Så når man når til slutningen af Orestien, så er forvirringen faktisk total. Men pokker er skyld i det her. Men altså, den fornemmelse, vi får af, at noget er determineret i tragedierne, den er der jo nogle gange, men den har ikke nødvendigvis noget med skæbnen at gøre. Den har mere noget med en enkelt gud, for eksempel. I Aeschylus til 7 mod Theben, der er det bare fordi, at Apollon hader det hus. Han hader simpelthen Labdakid-slægten. I Sofokles' Aias, der har I Athene, der er vred på Aias. Og det bliver så hans skæbne. Men det kan også sagtens være flere guder, som i starten af Trojas kvinder, af Euripides, hvor I har Poseidon og Athene, der ligesom sætter kursen for, hvordan det stykke skal ende. Så det er ikke den der nødvendige metafysiske skæbne, vi har her. Hvis I ser sådan et stykke som Sofokles' kvinderne i Trakis, så har Herakles' hustru Deianeira en række spådomme. De er skrevet helt fint ned, så hun kan bare læse, hvornår der sker noget med hendes mand. Som forudsiger, at Herakles han vil enten dø eller finde hvile, så snart han kommer hjem til hende igen. Og det lyder jo alt sammen meget rart. Men som stykket skrider fremad, så ændres det her enten eller til både og, fordi han dør ved hjemkomsten og finder hvile. Så spådoms alternativer bliver sådan set opløst. Der er slet ikke tale om alternativer, vel? Og koret i den her tragedie her, som vil Gud overhovedet ikke aner, hvad der sker omkring dem. De ser sådan set ikke Herakles' død som et udfald af skæbne, når det er nærmere familiært anliggende, fordi de starter sådan med at indbyde Deianeira håb, men da de så finder ud af, at Deianeira er død og Herakles' død, så konkluderer de, at det nok er Zeus, Herakles' far, der er skyld i det hele. Alt andet end lige. Ikke skæbne. Og når man læser stykket, så kan man jo se, at det er Deianeira og Herakles' respektive personligheder, der driver dramaet ud i sine katastrofer. Det er ikke Zeus' uansagelige planer.
I Euripides' Hekabe, I kan godt se, at jeg skyder med spredhavl, ikke også? Jeg skal nok prøve at samle det. Siges det, at skæbnen fører Polyxena, Hekabes' datter, til sin død. Men den nødvendighed, der bag gerningen, præsenteres overvejende som et produkt af menneskelig vilje. I har, ja, menneskelig. Achilleus' spøgelse kunne rigtig godt tænke sig et menneskeoffer. Og menneskene, der lever, altså Achilleus' rigtig gode venner, synes, det er en skide god idé. Men det er simpelthen, påstår de, for at ære den døde. Det har ikke noget med skæbnen at gøre. Den mest berømte skæbne er naturligvis Ødipus'. Hvis Moira, Moira det er, at Apollon vil volde hans fald. Det har vi lidt et spil, kan I huske, der var et ord, der hedder Potmos, et udfald af et eller andet. I har Moira'en her. Det er ikke din Moira, at du skal falde på grund af mig. Pisane, falde. Dertil er Apollon rigeligt, han skal nok fuldføre alt det her. Og senere hen, da koret har fundet ud af, hvad der er sket med Ødipus, der vil I se, at de spørger ham om, hvilken daimon, jeg kan se, der står daimon her, fine ord, der, daimon, der er sprunget på hans ulykkelige Moira. Ens Moira, ser det ud til, kan intensiveres og måske endda ændres en eller anden vej. Og den her daimon virker desuden som et handlende subjekt, mens den her Moira virker som en passiv parasit på Ødipus' eksistens. Hvor forfærdelig den er. På samme måde kan ens daglige Moira, det der hedder Moira Cathemeria, den kan vane ud, den kan ligesom blive slettet. Så der er altså også noget med, at det ikke er en fast størrelse, det her. Og i Sofokles' Elektra, som det her stykke er fra, der kan I også se, at ens daimon snarere er noget foranderligt end en fastlagt skæbne. Her står der nemlig, at for de samme her står de her daimoner ikke altid fast. Altså, de står ikke ved deres side. Så der kan også ændres noget, ikke også? Og i det nederste citat kan jeg se, at daimonen for dem, det er Aegisthus og Clytemnestra, er på daglig basis Eutykes. Den er god. De har det meget godt. Men for os, det er Elektra til hendes søster Chrysotemis, så flyder den ud og bliver til ingenting. Så en Moira kan åbenbart bare flyde væk. Hvis vi taler om den her daimon her, så er det som nævnt en eller anden unavngiven guddom, som kan associeres med en person eller en hel familie og give en eller anden speciel kvalitet eller bestemt mønster til individet eller familien. Men det kan også være de ydre begivenheder. Og så kan det være ret tæt forbundet med den karakter, personen har. Af den åbenlyse grund, at ethos på en eller anden måde jo, ens karakter jo, gør noget ved ens liv, ikke? Og således får vi at vide i Sofokles' Aias, at det ville have været i harmoni med Aias' daimon, hvis han også var kommet til at dræbe sin søn. Det gjorde han heldigvis ikke, for de tog ham væk. Han blev nemlig vanvittig, den her Aias her. Det vil sige, Aias' daimon er på en eller anden måde det, vi vil kalde skæbnen, eller den karakter, han nu er i et eller andet skæbnes øjeblik, eller var, fordi han var sindssyg. Og der var det Athene, der havde gjort ham sindssyg, så der er flere ting, der spiller ind. Den her overdeterminering. Ligeledes i samme tragedie af Aias af Sofokles, har vi Tecmessa, som er Aias' frille, og hun frygter, at hvis Aias forlader hende og dør, så vil hendes daimon drive hende væk. Det vil sige, så vil hun blive offer for omstændighederne. Så i den samme tragedie har I både, at daimonen som noget indvendigt, men også som et udvendigt pres. Hvis vi tænker tilbage på Orestien, som jeg godt kan lide, kan jeg høre, er daimonen en eller anden form for ond ånd, der er forbundet til Atreus' hus som helhed. Men faktisk, så lige så vel som Clytemnestra før sagde, hun var en alastor, en hævngud, så prøver hun også at overbevise koret om, at hun faktisk er den her daimonen. Jeg tror ikke, de tror på det.
Og det er klart, at når man har sådan en familiedaimon her, så kommer der en eller anden skæbnefornemmelse, når man læser dramaet. Men den handler med alle disse andre kræfter, og er altså ikke skæbnen med stort S. Så det der skæbnedrama, det er det ikke nødvendigvis. I Sofokles' Ødipus er heltens daimon både hans konkrete livssituation, hans skæbne, om I vil, og en guddommelig kraft. Det er måske Apollon, der skubber på her. Men selve dramaet er jo styret af hans egen vilje hele vejen igennem. Det er det, ham, der driver sig selv fremad. Og det samme, samme sådan flerspil kan I også se i Orest og Stien igen, med Aeschylus' brug af ordet Aisa. Kan I huske, at jeg nævnte ordet Aisa, som betyder lidt det samme som Moira. Og da Orestes skal til at slå sin mor ihjel, så får vi faktisk at vide, at den, der laver hans våben, det er nemlig Aisa. Hun står også sådan og smeder hans våben. Den er den sværlavende Aisa-skæbne. Men der er også hævnguderne selvfølgelig, og det er dem, der bringer ham tilbage. Det er Aisaen og fares hævn, der bringer ham tilbage for at slå mor ihjel. Det vil sige, at I har et samarbejde mellem flere overnaturlige agenter, og det ikke var den her determinerede plan. I Sofokles' Antigone, der har I vagten, sådan en halvhumoristisk karakter, der beroliger sig selv ved at sige, at der kan ikke ske noget i dag, som ikke er skæbnebestemt. Mor Simon. Men når han siger det, den her vagt her, som sagt, er en lidt fjollet type, så er det altså ikke sådan mere filosofisk funderet end vores meningsløsende, men måske endda betryggende, lev med det. Det er sådan, det betyder ikke mere end det. I Antigone igen, der har I labdakiderne, altså slægtens potmos, deres udfald, som egentlig bare er deres elendige tilværelse. Det er ikke nødvendigvis, at de alle sammen dør på forfærdelige måder undervejs, fra generation til generation. Det er simpelthen bare forfærdelig tilværelse. I Euripides' Ion, som ikke særlig mange mennesker læser, men den er meget munter, der spekulerer hovedpersonen på, hvilken skæbne hans potmos, der er på jagt efter ham. Og metaforen er, at det er som sådan en sådan nogle jagthunde, der er ude efter ham, der har fået færden af ham. Og der må implikationen vel være, at man kan eksistere adskilt fra sin potmos, fra sin skæbne. Og det er ikke nødvendigvis behøver at omfatte hele livet. Hvis I tager et meget stærkt sådan skæbnedrama også, nemlig Euripides' Herakles, så får vi at vide, at Herakles er taget afsted på sin arbejder, fordi han godt vil komme hjem til sit fædreland Argos, og han er presset af Hera, og måske også presset af skæbnen, det vil sige, at der er flere viljer undervejs. Og det her to kreon, det var den der substantivering af, at noget sker. Men I vil senere hen se i stykket, at Zeus sammen med to kre, altså stort set det samme ord, ja, faktisk sørger for, at Herakles klarer sig godt, altså mod Hera. Så der er en masse forvirring om, hvem det egentlig er, der gør noget her. Der er modsatrettede skæbner. Og det leder os over til en anden slags determinering. Nødvendigheden. Nødvendighedens politik. Ikke? Så er vi tilbage i 2014, og Socialdemokraterne. Nødvendighedens politik er Nanke. Og den kan godt være personificeret. Men det, den er som regel, det er en eller anden ufleksibel kraft, der presser os mod et eller andet, vi ikke nødvendigvis har lyst til, en ny skolereform eller sådan noget. Og der kan I se i Euripides' Alkestis, at koret synger netop om Ananke, som om det er en gudinde, at hun er, der er intet, der er stærkere end nødvendigheden, og hun er den eneste, til hvem man ikke kan ofre, for hun er ingen aldre. Og det vil også være ligegyldigt at ofre. Du kan ikke bøje nødvendigheden, vel? Den er som regel ret uforsonlig. Tilbage til Stien hos Aeschylus, der vil I se, at Agamemnon pålægger sig selv Ananke's det er det, I har her. Altså han tager selv nødvendigheden på sine skulder, og det kommer der jo kun skidt ud af. Men det må også betyde, at nødvendigheden først gælder efter, at
frit har taget det der å på ryggen. Og så er han altså også frit offer sin datter. Det gør han selv. Men når han så har taget den beslutning, så er der en lang række nødvendige konsekvenser, som selvfølgelig i sidste ende ender med hans død, ikke også? Men Ananke kan også henvise til forskellige former for ekstrem pres. For eksempel i Euripides' Hekabe, der insisterer Hekabe på overfor Odysseus, at det er en Ananke, at hun skal dø sammen med sin datter. Altså, at det er nødvendigt, at hun dør sammen med Polyxena. Men reelt, så henviser hun jo sådan set bare til sit eget ønske i den pågældende situation. Det er, hun er presset dertil af nødvendigheden. Så det er faktisk muligt, hvis vi skal prøve at redde Agamemnon en lille smule, at Agamemnons Ananke henviser til et stærkt psykisk pres, han er under i den her situation. Kravet om, at han skal ofre sin datter, for at Troja skal falde. Hæren, der står derude og banker på døren. Og så naturligvis Agamemnons egen ethos. Ikke? Han er jo kongen. Han vil godt have lidt smadret derude. Ikke? Så det er både Ananke's å, og så Agamemnons eget ego, der fører ham til den der nødvendige død i sidste ende. Yes, som sagt, så ordet moros, vores lavkageord, kan bare betyde skæbne, men som regel er det bare døden af en eller anden. Det kan betyde mor måske. I har i starten af graveofferet af Aeschylus, hvor Orestes siger, Zeus, du skal tillade, eller give mig, at jeg kan hævne min faders mor, moros. Senere hen, så bliver det dog en lille smule mere kompliceret, efter han har slået sin mor ihjel. Fordi koret står og overvejer, om han er nu er kommet, den her Orestes her, om han er en soter, er han egentlig en frelser, eller skal jeg kalde ham selv en moros? Er det ham, som er agenten? Så kan I se, så er ordet ændret fra at være mordet til en morder. Her, det må næsten være det, det betyder. Så, inden vi lukker helt ned for det, så skal vi også tale om noget meget vigtigt, nemlig tilfældet. Og det er jo ikke tilfældigt, at jeg står her og taler om det. Men vi skal bare huske på, at når I læser noget om tilfælde og held og lykke i græske tragedier, så har de garanteret oversat, jeg selv inklusiv, ordet tyke. Det er tilfældigt på et eller andet måde. Det betyder bare noget, et eller andet sker. Og det kan være godt eller dårligt. Det kan komme fra guderne, det behøver ikke at komme fra guderne. Men grunden til, at noget i verden føles tilfældigt, det er jo vi menneskers begrænsede perspektiv på verden. Og det udtrykker meget sjældent, hvis nogensinde i en græsk tragedie, at der er nogen, der tror, at universet er sådan ikke deterministisk og ren kaos. Sådan er det ikke nødvendigvis. For eksempel har I Taltybios i i Euripides' Hekabe, Taltybios, det er en vagt, der passer på hende, hvor han reflekterer over, at Hekabes liv er gået fra at være dronning til, hun nu er slave her. Og så spekulerer han på, om det er Zeus, er det dig, Zeus, der kigger på menneskene og passer på dem, eller sørger for, at alle skal se, eller er det Tykæen, I kan se, der står her, eller er det egentlig tilfældet, eller er det tilfældet, der overværer alt, hvad mennesker gør, alle anlægninger. Og det måske har det den implikation, at når man oplever voldsomme omskifteligheder i livet, så kan man måske godt forestille sig, at der ikke eksisterer en eller anden meningsfuld guddommelig styring. I har det også i i Euripides' Trojas kvinder, hvor der har I også Hekabe, der fortæller, at tilfældet Tyke opfører sig som en sindssyg mand. Den hopper altid bare rundt. Bum, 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 bum. Og derfor kan man aldrig nogensinde være lykkelig for bestandigt. Og sådan en passage her står jo i kontrast til ideen om et velordnet og meningsfuldt kosmos. Men det mest berømte angreb mod sådan noget, det er jo nok Jokaste i Sofokles' Ødipus, hvor hun siger, at alt er tilfældigt, ikke? Tates, tykes, kratage. Det er simpelthen tilfældet, der styrer alt, hvad vi har. Og der er ingen klar viden om, hvad der vil ske. Det er ikke noget, der betyder, at verden er sådan set er kaotisk.
Det er bare at se fra et menneskeligt perspektiv, så kunne det lige så godt være det. Ødipus vil lidt senere i tragedien, der i vers 1080, sige, at jeg er Tykages barn. Men vi ved jo godt, at det ikke er tilfældet. Han er Jocasta er jo hans mor. Så der er et, der driller tilfældighederne Jocasta lige lovlig meget. Også i Euripides' Herakles, som jeg har talt om tidligere, er der en stærk følelse af en verden af i hvert fald tilsyneladende tilfældige begivenheder. Og der ikke nødvendigvis er en eller anden meningsfuld, der er i hvert fald ikke nogen retfærdig guddommelig involvering i stykket. Og igen, ligesom i Ødipus, betyder det ikke, at universet sådan set er fundamentalt kaotisk. Kun at fra et menneskeligt perspektiv er alt usikkert, når man står midt i virvaret. Og der er jo altid en konstant forandring i livet. Og når vi har med tragedier at gøre, så er den forandring jo altid til det værre. Det er ligesom genrens mål, ikke? I har Megara i starten af stykket, der siger til Amfitryon, at intet guddommeligt står for mennesker klart. Og stykket fortsætter langt ind ad vejen med at udforske det spørgsmål om, hvordan mennesker skal leve i en verden, hvor man netop oplever det på den her uklare måde. Amfitryon, han advokerer for håbet. Der er trods alt håbet, ikke? Altså, den mand, som stoler på håbet, han vil altid være den bedste, ikke? Altså, og gå i panik, det er dumt. Det skal man ikke gøre. Og senere hen siger han, at man kan ikke ændre på det, der er hernede. Der kan I se, der bor de der kreonord igen og kræge. Man kan simpelthen ikke ændre på det, der er fastlagt. Fordi det er jo faktisk sådan, at hvis man har håbet, så kunne det jo faktisk godt være, at det gik lidt bedre. Det kunne være, at det gik godt en dag. Megara, hun er komplet pessimist. Så hun har besluttet, at den situation, de er nu, er så slem, så den kan ikke blive værre. De faktisk ikke står og oplever tilfældigheder. Det er faktisk en nødvendig pres, en nødvendig magt, at det skal være så forfærdeligt. Men så er stykket så sjovt, så Amfitryon, hans sådan optimisme, synes næsten at blive bekræftet af koret, da Herakles vender tilbage. Ej, hvor er det dejligt. Alt det onde, det er glemt. Og så er det Herakles, han går fuldstændig amok. Og så kan man jo godt forstå, at Megara var en smule pessimistisk også. Senere hen kommer Theseus, det er et meget langt stykke, og han insisterer på, ligesom Megara, at ingen, hvor stærk man end er, kan undslippe eller komme skadesfri væk fra Theis Tykais, fra tilfældighederne. Og senere hen, da Herakles ligesom er kommet ud af sit vanvid, der må han også sige, at på trods af jo sådan set, at det, at Hera har gjort ham vanvittig, og guderne sådan set er der, så afbryder han på en eller anden måde kontakten til det guddommelige og de traditionelle guder. Fordi alt, siger han, det må være gennemsyret af tilfældighederne. Og han accepterer, at man er nødt til at udholde sine ulykker. Sådan er det bare. Lev med det. Men man er også til synlighederne nødvendigvis en slave over for, ja, altså, man må være slave for tilfældet. Og det er et centralt tanke hos Euripides, for den går igen i Hekabe af Euripides, hvor vi også får at vide, at man er enten slave af penge, eller også er man bare tilfældighederne. Så går det ned ad bakke derefter, ikke? Så hvis vi ser hos Euripides, så er hans brug af Tykage nok lidt tættere på, end på det, vi forstår med skæbnen, eller nødvendigheden måske, selvom vi ikke rigtig forstår, hvad det er for noget, end den er hos Sofokles, som I så lige før, fordi der fortalte Jocaste jo, at man skal acceptere tilfældighedernes spil. Det vil gøre os frie. Ikke? Der er ingen bekymringer. Så kommer du slet ikke til at gøre noget med din mor, hvis du tænker sådan. Så det er altså kun på overfladen, at Sofokles har det på den måde her. Sådan en tvetydighed i forbindelse med Tyka her, gør, at det faktisk også kan betyde, Tyka i sig selv betyder noget godt, lykke, held. For en kort stund i hvert fald. Fordi der er en passage i Ødipus, hvor Ødipus han er stolt af, at han kunne fortælle, eller han kunne gætte alle de her gåder. Og så siger Tiresias det ham helt tørt. Ja, men det er den Tyka, der nu vil ødelægge dig, at du kan gætte gåder. Det er dit held, men det bliver jo naturligvis hans uheld.
Og det er heller ikke uden bitter ironi, at tidligere stykket, at Zeus-præsten siger, det var også ved et godt fugletydningstegn, at du gav os tykage. Du gav os held og lykke her i byen. Bliv nu sådan igen. Og det bliver han jo så igen. Men det er så til hans ulykke. Så tykke er noget ambivalent, kan vi roligt sige. Vi kan også se det i Sofokles' Antigone, hvor der står, at tykke vender op og ned på menneskets lykke, og der er faktisk ikke nogen, der kan fortælle os, hvorfor det er sådan her. Og det er da klart, fordi det tilfældige, det er jo som regel, om det er godt eller skidt, noget, der overrasker os. Som for eksempel det faktum, at Ødipus Tykes ikke er Tykes søn, men Jocastes søn. Så selv hvis du er en tragedie, så kan heldet altså ikke redde dig. Og det er jo træls. Så nu, det der med skæbne, det er altså ret svært at forstå. Og det er svært at gå igennem alle de her tekster og prøve at få det til at give et sådan nogenlunde fast billede. Så jeg fristes lidt til at citere Sartre her. Ikke fordi Sofokles og Jocaste har læst ham, og heller ikke fordi Sartre ikke har læst Sofokles, det har han jo bestemt. Men fordi Jocaste netop tager fat i eksistentialismens rod. Mennesket er fordømt til at være, til at være frit. Dømt, fordi han ikke har skabt sig selv, og frit, fordi når han engang er kastet ind i verden, er han ansvarlig for alt, han gør. Og netop Ødipus påtager sig faktisk ansvaret. Han siger til koret, det var Apollon, det var Apollon, mine venner. Alle, der fik fuldbyrdet alle de her mine lidelser, men jeg slog selv, jeg stakket. Det var mig, der gjorde det, autokær, med min helt egen hånd. Så han tager ansvaret. Men han har også set, at man kan godt være instrument for nogle andre kræfter. Og så skal vi jo huske på, og det er en af de ting, der er drivkraften, det er, at han stiller over 120 spørgsmål i den her tragedie. Og der er sådan set kun et, der bliver besvaret sådan rigtig godt. Og det er ikke Apollon eller nogen anden. Det er en gammel hyrde, som siger, hvis du er den, du er der, så er du dyspodmos. Så er din podmos, dit udfald, dys. Og dys, det er dårligt. Ikke? Og så siger Ødipus, åh, det hele er så klart. For en gang skyld er der noget, der er klart. Det er det som regel ikke i nogen tragedie, vel? Og læg mærke til de ord, han bruger her. Åh, jeg har ligget i med nogen, jeg ikke burde, og har slået nogen ihjel, jeg ikke havde skulle have slået ihjel. Og i dag. Så jeg kan godt forstå, at man føler, at det her, det er skæbne ramt. Men hvad med Apollon? Altså, hvad laver han i det stykke? Jo, der står faktisk en Apollon-statue på scenen, men den er jo af gode grunde tavs. Den står bare og kigger ham i nakken hele vejen igennem. Ikke? Så hvis Apollon er skæbnen eller universet, så er skæbnen og universet tavs. Ikke? Og man undrer sig lidt, har Tiresias spåmand og Apollon spillet hasard med Ødipus' liv? Som i hvert fald som Camus skriver i hans Sisyfos bog, men i universet, som pludselig berøves enhver illusion og enhver mening, føler mennesket sig som en fremmed. Og det er også derfor, at Ødipus vil gå i landflygtighed, sådan som Thaisi også har sagt, vil være en god idé. Men så sker der noget andet. Der er en ny vilje på spil. Kreon siger, nej, du skal blive her, og så skal vi lige høre om en Gud, hvad Guden nu har tænkt sig at sige. Så altså, han får frataget muligheden for at gå i landflygtighed. Så i modsætning til de moderne eksistentialister og Jocaste, så giver erkendelsen af livets absurditet, som Camus forstår det, og erkendelsen af forladtheden i universet, sådan som Sartre forstår det, ingen frihed. Ødipus er fanget igen, og han må nu afvente endnu et nyt bud. Og hvem er det, der skal forklare ham om det bud? Det er Kreon, der allerede har virkelig givet ham en dårlig dag. Det er Kreon, der skal fortolke Gudens tavshed for ham. Så jeg skulle da lige bladre over der. 2 sekunder. Det er godt, man har sidenummer på, og så alligevel få kædet rundt i det. Sådan her. Godt. Nu har jeg talt længe, og jeg skal nok slukke lige om 2 sekunder. Trods alt, så tror jeg faktisk ikke, vi hverken kan eller skal bygge en større teori om skæbnetroen for de græske tragedier. Sofokles' hyppige brug af orakler, Aeschylus' brug af drømme, Euripides' deus ex machina'er,
er tekniske virkemidler. Men de giver jo selvfølgelig læseren og tilskueren af tragedierne en form for fornemmelse af bundethed i menneskets gøren og laden. Men det interessante for dramatikerne er ikke de her fastlagte planer. Nej, det er, hvordan en helt bestemt type mennesker reagerer på disse planer. Den tragiske determinisme, vil jeg mene, hvor den findes, er et narrativt træk, et narrativt greb. Og man ser det faktisk allerede hos Homer. Og sådan et greb er jo noget, en tragiker kan bruge eller være. Så vi vil faktisk se mange tragedier, hvor der slet ikke er noget sådan skæbneagtigt i det. Og I skal jo også bemærke, at Aristoteles slet ikke behandler noget om skæbne i hans Poetikken, men netop handler om, eller arbejder med handlingsforløbet. Og hans idé om anagnosis, altså erkendelsen, er jo netop en karakters retrospektive erkendelse af det forløb, vi har set i tragedien. Og det er jo slet ikke så sært. For ligesom Hollywood elsker It's Your Destiny, og It Was Fate That Brought Us Together, alt den slags, ikke også? Så er erkendelsen af vores egen skæbne altid en tilbageskuende erindring, der netop skaber vores skæbne. Dramatikeren skaber karakterens skæbne prospektivt, mens dramaets karakter, som i det virkelige liv, oplever deres skæbne retrospektivt. I forsøget på at forklare, hvorfor man står i suppedasen, ikke? Så vælger man deterministens skæbnetro, så påtager man sig ikke ansvaret for sit eget livsforløb. Men påtager man sig det fulde ansvar, så indrømmer man også, som Sartre skriver, at mennesket er hjælpeløst forladt, fordi han hverken hos sig selv eller uden for sig selv finder noget at klynge sig til. Han finder heller ingen undskyldning. Den tragiske uheld er dog ingen eksistentialistisk filosof. Jocaste begår selvmord. Det er Camus' fysiske udvej af det absurde univers. Herakles og Ødipus, konfronteret med den her absurditet, resignerer og forkaster Camus' filosofiske selvmord. Altså der, hvor man håber, der virkelig er noget bag ved det hele, og det hele nok skal gå, og der er mening med livet. De tager absurditeten på sig. Men de bliver ikke, sådan som eksistentialisterne troede, frie derved. De bliver tværtimod trælbundet. Så dagens skæbnesvanger lærer må altså være, hvis du befinder dig i en græs tragedie, er det ingen undskyldning at henvise til skæbnen, nødvendigheden eller tilfældet. Du har det fulde ansvar. Tragedien er, at du ikke får svar på, hvorfor og hvordan. Tak. Og det er helt sort, det der. Det er lavet en fredag aften, kan jeg godt opdage. Er der nogen, der har nogle spørgsmål? Som den nok sådan lidt udforstående arkeolog, så du taler om, at det deterministiske i det, det er ligesom bare ved at bagvedliggende narrativ. Og så bruger de alle de her forskellige ord til ligesom bare, det er bare den måde, de bruger ord på, for at drive fortællingen fremad. Så at sige, ikke? Er der igennem de her stykker så en eller anden diskurs omkring, om noget er deterministisk? Eller er det i virkeligheden, skal vi bare aflive det? Det er jo op at vende i flere tragedierne. Okay. Altså, hvad kan vi overhovedet vide? Ja. Det er sådan, at i det hele taget, så er erkendelse af universet, er vel en af fuldstændig grundtemaerne i tragedierne. Okay. Så der er en kæmpe diskussion om det. Ja. Og det er også derfor, de har så mange forskellige ord for det, at der er simpelthen mange forskellige elementer i verden, vi opdager. Så er der noget med noget hævn. Altså, de kan godt mærke, at der er en kraft i psyken, der rigtig godt kan lide at hævne sig. Og derfor laver man en benævnelse af det. Der er også, at det sjove er jo netop den der, at tykage og at tilfældigheder og skæbnen lige pludselig begynder at blive altså, arbejde sammen. Altså, fordi det tilfældige er jo faktisk bare, fordi vi ikke fatter det. Så der er mange diskussioner om det, og I vil se, altså i den normale kult, der er jo, man kan godt ofre til Moira, det kan man godt. Jeg tror ikke, det er så tid, måske i midten af det 400 eller sådan noget. Men Tyke bliver jo helt stor. Ej, fedt, man, vi ofre til tilfældigheden. Det virker ret tilfældigt, men altså, det er, de taler meget om det. Det er jo filosofisk genre.
Nej. Selv Aristoteles ville være enig med mig her. Ja, jeg synes, der var noget herovre. Ja. Altså, tak for et meget, meget spændende foredrag. Jeg synes, det er rigtig, rigtig flot, når man sådan tillader sig at skyde med spredhavl. Og jeg synes, du får jo mange nye ting frem. Altså selve det der med at understrege, hvor mange forskellige betegnelser der er, er da meget, meget tankevækkende. Jeg har jo ikke engang det med at samme. Ja. Nej, det er der. Så vil jeg bygge lidt videre på det. Du havde en enkelt passage hen mod slutningen, hvor du talte om, at der sådan var en narrativ, et narrativt aspekt i det. Fordi altså, du taler om det som noget, der på en eller anden måde er gudeverden og menneskeverden. Guder kan bestemme, hvad de har lyst til, og mennesker må prøve at finde ud af, hvordan de forholder sig til det. Men der indgår jo også et tredje moment, og det er, at de der tragedier næsten alle sammen jo bevæger sig inden for mytisk fastlagt stof. Ja. Altså man kunne jo på en vis måde hævde, at den mytiske tradition er skæbnen. Ja, altså, jeg er helt enig. Det er bundet i gennem formentlig ufattelig mange opførelser, ja, som vi ikke kender, præcis. At Oedipus skal være sin, skal gifte sig med sin mor, og skal slå sin far ihjel. Og det gør det jo, må jeg desværre sige, endnu mere indviklet. Ja, det gør det. Det er sjovt, du siger det, fordi da jeg cyklede herud, det kom lidt til at tænke på, hvorfor jeg ikke, det skulle jeg lige have haft med, men nu havde jeg ligesom skrevet teksten. Fordi det er rigtigt, at det er jo både et narrativ, altså simpelthen en måde at fortælle historien på, at man kan springe frem og tilbage. Og de er meget bundne, ja, de der narrativer. Alle de der fortællinger kender alle jo i forvejen. Det vil sige, det handler jo ikke om, hvad der sker. Det handler om, hvordan det sker. Netop fordi de har set så mange Ødipusser, så gælder det jo om, hvis man skal have det til at virke nyt, så skal man jo vinkle den på en eller anden måde. Jeg vil ønske, at vi havde flere Ødipusser, faktisk. Så vi kunne sammenligne, ligesom vi har elektrarne. Som ikke handler særlig meget om skæbnen. Sådan. Men det er rigtigt, at der ligger faktisk sådan, nærmest en litterær baggrund. Ja, mere end en baggrund, en litterær, ja, det er jo sådan determination. Ja, jamen, jeg er helt enig. Jeg synes det også. Nu siger du jo, at der i mange tragedier bliver brugt det her Moira-aspekt. Er der nogle eksempler på, at det bliver brugt i komedier eller satyrspil også? Det tror jeg ikke. Jeg sagde, satyrspillene, det skal, altså vi har kun halvanden, plus en lang række fragmenter. Der skal nok være et eller andet der. Komedien er jo præcis modsat tragedien, og præcis modsat, ligesom Mina nævnt. Den er udetermineret. Det er en ny fortælling hver gang. Der gælder det om at lave noget så nytænkende som overhovedet muligt. De kan godt lave en, der kunne garanteret godt have været en eller anden komedie om et eller andet mytisk stof, der havde noget med skæbnen, og hun ser fjollet ud på scenen eller sådan noget. Altså, det kunne man godt forestille sig. Men du har ikke noget skæbnespil i... det tætteste, du kommer på det, det er i rytteriet, hvor at der er nogle orakler, der har fastlagt, at noget vil ske. Men de er så absurde, at hvis skæbnen har udtrykt det der, så skal vi nok mistro hende. Der var et bier. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at høre, fordi du bruger Daimon i forhold til den tragiske helt og personlighedsforståelse. Og er der en sammenhæng imellem Platons udledning af daimon-begrebet i forhold til Eros i Symposion? Fordi jeg har meget svært ved at se den kobling, nemlig, men det kunne være fed, hvis den var der, fordi så kunne jeg den tage den med i undervisningen. Så kunne du ikke lige give mig den? Det ved jeg ikke. Kom nu. Platon har jo i hvert fald set tragedier, og han har i hvert fald også diskuteret tragedier med en masse mennesker, som måske ikke. Altså, det er jo ikke, fordi Platon er upåvirket af det tragiske univers.
og, altså både altså, temamæssigt, men selvfølgelig også rent skrivekunstnerisk. Ikke? Jeg ved det faktisk ikke. Jeg ved ikke, om han så sidder og tænker et eller andet der. Den der daimon-skikkelse, det er jo altså en ret svær størrelse. Så nogle gange, så betyder det også bare Gud. Altså, og fordi vi bare ikke lige har navnet på Gud. Så altså, hvis man tror, at de gamle grækere havde sådan ret fast sådan system for, hvordan de benævnte deres religiøse, så må, ja, så må jeg skuffe jer. Det er ret kaotisk. Er der nogle andre spørgsmål? Det her, ud fra det, du nævnte med, at skæbnen var en lidt mere narrativ konstruktion, eller litterær konstruktion, eller hvad man kalder det, del af fortællingsformen. Mm. Kunne man se fortællingens karakteres diskussion om skæbnen, som en måde, noget tilsvarende til for eksempel en karakter, der indser, at de er en del af en historie, at de er fanget ind i historiens gang, videre, som en fætter til det, eller hvis man kan sige det på den måde. Ja. At det er sådan, det er lidt at mere end, som du siger, det er ikke fordi, at en repræsentation af, hvordan livet virkeligheden er, hvordan man en sådan måde at projektere sin egen menneskelighed ind i de her fiktive... Man skaber skæbnen. Ja. Altså, det er etymologiske forbundet også. Og gør de her mytiske karakterer menneskelige, vil jeg sige, hvordan vil det være i den her historie, og hvis man ikke kunne ændre? Ja. Du har det jo med Helena, hun siger det jo i 6. sang Eliade. Så siger hun det faktisk, vi sidder her. Jeg kan ikke lige huske, hvilke ord hun bruger der. Men der, vi sidder så, og folk vil synge om os til evig tid. Så der har du faktisk en karakter, der sidder og tænker, lorte historie at være med i. Kunne det ikke have været en komedie? Tak. Nogen flere? Så ved vi alt om skæbne. Ish. Nej. Så er vi kommet til pausen. Så I kan lige gå ud og strække benene, få lidt luft, og så... Nå ja, tak.